tidligere på RC. Er hun lækker? Nej. Men Jonas Krak, er Christian lækker? Nej. Nå. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lunde Fisken, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Anders B. 2000. Lad os lige komme i gang. Prøv at høre her, Anders. Du skal mene det, når du siger det der. Lad os komme i gang, for helvede! Ikke det der. Lad os komme i gang! Forresten, fed diss track, Anders. Du kunne næsten lige så dårlig, som hvis jeg nu tog teksten fra hele diss tracket, satte ind i Google Translate og så afspillede det. Jeg håber, at I kan lide det her, jeg har fået lavet. Jeg hører forresten, du er stor fan af mig. Har du så hørt, hvad der på det seneste er sket i mit liv? Du fik dame på. Hallo? Du skal fandme ikke gøre nar af min kæreste. Jeg ved godt, hun ligner en ko, men kom nu lige ind i kampen, ikke? Du er også fan af Albert Dyrlund, ikke? Hvad mener du om ham? Albert Dyrlund, det er egentlig bare playback. Det er sjovt, at det kommer fra dig. Du går fra fuldtid til halvtid. Du tror, at du kan noget for altid. Måske skal vi bare glemme alt om YouTube og se, hvordan du klarer dig med familien. Kan du snakke som dinosaurer? Åh, det minder mig om, da jeg var på kursus. Der dukker min lærer lige pludselig op bagfra mig. Det kan jeg ikke engang. Det kan jeg ikke engang gøre. What the fuck? Jeg kan snakke til dinosaurer, Christian. Nå. Okay. Okay, nu glemmer vi om alle andre, så skal vi prøve at lære dig at kende, Anders. Du bliver 18 til næste år. Hvordan bliver det at skulle køre bil? Lad os tale Randers kørsel. Du ved slet ikke, hvad Randers kørsel er i forhold til mig. Fie, Benjen! Jeg var ved at køre i et hegn i det klip der, mens jeg grinte højlydt. Det er godt nok sjovt der. Oh shit! Skal vi se, hvad ting Anders gemmer på i sit hus? Min jakke her. Du er da heldig, du kan finde din jakke. Mens alle andre, jeg kender, har mareridt om, at de enten falder eller taber tænder eller sådan noget, så har jeg mareridt om, at jeg ikke kan finde min jakke. Altså, hvis ikke at kunne finde din jakke er det største problem i dit liv, så skal det jo nok gå, ikke? Kan vi ikke kigge på, hvad man Anders var i de gode gamle dage? Han var åbenbart i familie med nogen, der røg så meget, selv kameraet blev skæv. Hvordan går det med den video, Anders? Der er allerede tre, der ved den at se. Ja, yeah, de to, der er i titlen, og så er det ekstra klik, den lige fik for, at du kunne ind og tjekke, hvor mange views den havde. Ja. Nice. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Jeg ved, at jeg stadig har min jakke. Åh, den er lige der. Åh, min jakke.